Velkommen til ØTV Bornholm. I dag der er vi i Snogebæk og på besøg i blomsternes verden. Ja. Ja. Og vi er på besøg hos dig, Rikke. Ja. Ja. Hvem er du? Jeg hedder Frederikke, jeg er her 1. august faktisk kommet ind i min mors virksomhed, Blomsterverden. Mm. Og vi sælger dahlia, tulipaner, alle blomsterløg. Ja, og har gjort det siden 2004. Ej, hvor spændende. Ja. Hvor mange år har du egentlig kigget din mor over skuldrene? Jamen, siden 2004. Okay. Ej, hvor er det bare spændende. Ja. Og nu står vi jo ude. I har jo lavet en forsøgshave. Ja, det har vi. Så man kan se, hvordan de egentlig ser ud, når man køber sådan en knold. Lige præcis. Der ser jo ret død ud, sådan en, men det kommer vi lige tilbage til. Hvor mange forskellige har I her? Om vi cirka. Vi har i hvert fald en 200-300, og så har vi jo plantet flere knolde af hver type også. Så tilsammen ligger der nok en 1000 knolde her eller sådan noget. Det må være et stort arbejde at gå og både lægge og passe bagefter. Ja, helt sikkert. Det er det. Det kræver arbejde, og men prøv at se, hvor flot det er. Jamen, altså, det er jeg er fuldstændig. Jeg kunne bare gå rundt og hygge mig her, fordi den ene er jo flottere end den anden. Ja. Og der er jo simpelthen så mange forskellige typer. Ja. Skal vi prøve at gå lidt opad? Fordi altså, der er jo sådan en som den her. Ja. Det er jo en slags. Ja. Og de hedder alle sammen dahlia. Er vi enige om det? Det er alle sammen dahlia, der er plantet her nu. Ja. Senere så skal vi plante blomsterløg, og så bliver de her gravet op. Men det her, alt vi ser her, det er dahlia. Fordi der er jo nærmest næsten ikke to. Selvom du nok siger, at I har flere af samme slags. Men den her, den har jo sådan... Er det fordi, den ikke er færdig udsprunget? Eller? Den her, den er faktisk ret speciel, fordi den har den her lidt midte, mørke midte. Og det er det, der er sådan unikt ved den. Den her er faktisk lidt mere sådan færdig blomstret, ikke? Den her er mere på vej. Så den ser faktisk meget anderledes ud end de andre dahlia. Ja. Normalt så er det jo sådan en her dahlia. Det er jo mere sådan nogle, jeg kender. Ja, som der er de traditionelle dahlia, ikke? Men der findes jo mange forskellige typer af dahlia. Jeg tror, der er cirka 10 forskellige slags eller sådan noget. Store, små? Ja, altså 10 forskellige typer af dahlia. Og så inden for det, så er der jo altså sindssygt mange forskellige dahlia varianter, ikke? Altså. Fordi... Så er der jo dem her, hvor det næsten ligner afklippet sugerør på den smukkeste måde, ikke? Jo, det er en dahlia bowl. Det er en dahlia bowl. Ja. Og så hørte jeg jo lige lidt, at vi kommer over til, at dahlia bowl er en rund i en størrelse, og så fås de i nogle andre størrelser, som det kommer til om lidt. Ja, det er en pongpong, som den er mindre, og den er virkelig, virkelig fin. Ja. Så det er... Mm. Og insekterne kan godt lide dem her, kan jeg se. Ja, det der, det er en sådan åben dahlia, og det er guf for alle insekter. Og dem findes der også rigtig, rigtig mange af. Men de er meget mere insektvenlige end de lukkede dahlia. For eksempel den, der er lige ved siden af. Yeah. Fordi I kan godt se, der kan de ikke komme ind til nektaren lige så nemt. Ah. Så det er ligesom det, de går efter. Så hvis man gerne vil have en meget insektvenlig have, så er det altså så er det de dem, åbne dahlia. Ja. Og vi taler jo så meget om, at vi netop gerne vil have flere insekter. Ja, lige præcis. Og så heroppe, så kommer der igen, hvor mange forskellige farver, ved du det? Og er der egentlig tal på, hvor mange? Nej, det tror jeg ikke, fordi du kan lave så mange forskellige sorter. Der er også mange avlere, der laver deres egne sorter, så det ved man ikke. Men det, der er sjovt, det er, at de fås i alle farver, bortset fra blå. Man kan ikke få en blå eller en helt sort dahlia. Der er mange, der prøver at lave en sort dahlia. Det er nok det her, vi sådan kommer tættest på den mørkeste dahlia, der findes. Og den kan jo godt se. Den er rund. Ej, for den er smuk. Den er virkelig smuk, men den er jo ikke. Den er mere lilla. Det er den. Ja, rød lilla. Mørk rød lilla. Ja, men inde i midten, der er den stadig lidt sort. Ja, lidt. Ja. Så, men der findes ikke nogen blå eller sorte dahlia. Nej. Der er rigtig, rigtig... Hvornår er de her blevet sat? Ja, altså alle de her, dem har vi sat cirka maj, juni måned. Det er der, hvor at jorden, i hvert fald vi er sikre på, at der ikke kommer mere nattefrost. Fordi det vigtigste med sådan nogle her knolde, det er, som jo dahlierne de kommer af. De kommer af nogle røde knolde, der ligner kartofler. Den kommer vi tilbage til dem lidt, nemlig. Ja, lige præcis. Ja. Og de kan ikke tåle frost, så man skal plante dem udenfor. Når man er sikker på, at der ikke kommer nattefrost. Og det er sådan noget maj,
juni måned. Okay. Og så går der altså ikke særlig lang tid, så står de så, så flot. Står de simpelthen så flot. Og ja, en blomst kan jo sagtens give 100, altså en knold kan give 100 blomster på en hel sæson. Altså når jeg får blomster i min have, ja, så har jeg det jo sådan, så nænder jeg jo ikke til at klippe dem af, fordi, og så går de jo hurtigt til grunde, fordi jeg synes jo, de holder længere som blomst ude i haven, end hvis jeg tager dem ind. Ja. Men jeg synes, jeg har hørt, at jo mere man klipper af og tager dem ind, jo flere kommer der på. Ja. Er det rigtigt? Det er det. Man skal bare klippe det af. Det er jo totalt win-win. Ja, det skal ind og stå i dine vaser, og du skal bare plukke dem, fordi jo mere du plukker dem, jo flere nye skud laver den. Jo flere blomster kommer der på den. Så lige med dahlier, så skal du bare plukke den. Det er jo noget anderledes med tulipaner for eksempel. Der planter du et løg, og der kommer én blomst. Og det er helt omvendt med dahlier, og det er det, der er så sjovt, hvordan de to typer er så forskellige. Ja, fordi det er jo, det er jo begge to nogen, som der kommer fra noget, som man sætter ned en gang om året nærmest. Ja, ikke? Lige altså, præcis. Hvor det er, den er også flot, den røde her. Det er jo sådan en helt anden en, den der er her. Ja. Den er jo sådan helt både koral og rød. Ja, den har faktisk Red Labyrinth. Ja. Og det er jo lidt, fordi det er jo sådan lidt labyrinth med de her krøllede kronblade. Man kan næsten fare vild i den, ikke? Ja, lige præcis. Og den findes faktisk i tre forskellige farver. Så der er en laksefarve, så der er en lilla, og så er der den der. Flot. Ja. Og så er der jo den her, jeg synes, det ligner lidt en solstråle, der jo igen ser helt anderledes ud. Jamen, det gør den, og den er jo også rigtig god for insekterne. Altså, havde du spurgt mig tidligere, så havde jeg jo sagt, at det var forskellige blomster, ikke? Ja, lige præcis. Men nu ved jeg jo, at det kun er dahlia, så nu undlader jeg jo at sige sådan nogle ting. Nu har der jo lige været en storm. Ja. Hans. Ja, Hans. Ja. Og, der var vi meget bekymrede. Jeg kan godt se, at der er nogle enkelte af dem rundt omkring, som der ser lidt anderledes ud. Herovre, der er altså en, som der er, den er lidt trist. Ja, den er lidt trist. Hvis du kommer over til mig her. Ja. Men der er dog blomster på, selvom den ser sådan ud. Fordi jeg må indrømme, altså, jeg er en af dem, der er ny indenfor og så dahlia, hvor jeg har dem hjemme i min have, kan nøse om den. Yeah. Og jeg blev så ked af det, fordi rigtig mange af mine, de ser sådan ud. Yeah. Hvad har I gjort der? Ja, yeah. Altså det der jo, det er jo Hans gjorde, det var, Hans kom med regn, rigtig forfærdelig meget regn, og rigtig meget blæst. Og dahlia og regn og vand generelt, det er jo faktisk sådan lidt tricky business. Ja. Fordi du kan ikke give en dahlia knold, eller du skal ikke give den for lidt vand, fordi så bliver den ikke høj, men du må heller ikke give den for meget vand, fordi så kan du risikere, at den rådner, hvis den står i vand. Ja. Så det er virkelig svært, det her. Så derfor så er det virkelig vigtigt, at sin bede eller sin jord er virkelig godt drænet, så at regnvandet hurtigt kan komme væk fra knolden. Ja. Her var det vinden, der var problemet. Ja. De her, de lå helt ned under Hans, altså helt ned på bakken. Vi har prøvet at rejse dem op, fordi de var ligesom ikke helt knækket nede ved roden. Så vi har prøvet at rejse dem op og give dem lidt støtte, og så har vi givet den godt med gødning. Og så går vi sådan set og passer på den. Det, der er lidt sjovt, det er, at den er ikke død. Nej. Fordi så var de her blevet sorte. Ja. Men den har det ikke godt. Nej. Og hvis der er nogen, der er blevet lidt slatne, så kan man egentlig godt sætte en pind ved siden af og binde dem op, ikke? Jo, man kan prøve at se, om den så kan begynde at danne nogle. Og ved du hvad, hvis ikke de kommer nu, så tager vi dem op til efteråret, så kommer de til næste år. Lige præcis. Det der over. Knolden. Ja. Ja. Det er jo simpelthen, det er jo årsagen til, at det her det er der. Det er fundamentet, kan man sige. Ja, det er det. Det her det er faktisk, altså ja, det er jo to forskellige knolde. Mm-hmm. Men selvom den ene, du kan tydeligt se, at den er større end den anden, så er det faktisk ikke det, der har betydning. Okay. Overhovedet ikke. Okay. En stor knold kan give lige så mange flotte blomster som en lille knold. Det, der er vigtigt, det er, at det er en stærk knold, og der er en masse øjne på den. Og hvad er et øje? Jamen, et øje, det er faktisk det, som der er de små spire? Ja, spire, okay, som der kommer op. Okay, de små grønne prikke, der kommer. Ja, lige præcis. Yes. Det er det, man kalder øje. Godt så. Jamen, jeg skal bare lige, altså, du, der er der ekspert i det her. Jeg stiller jo bare spørgsmål, og så må du bære over med, hvis jeg stiller lidt dumme spørgsmål en gang. Nej, det er ikke sådan at være nybegynder. Der er ingen dumme spørgsmål. Godt, men det er altså, når de begynder at få nogle små grønne prikker, det kalder man for øjne. Ja. Og så var der noget med, at hvis man havde nogen, hvor den var blevet rigt,
der var kommet en stor knold? Ja, lige præcis. Hvis du har haft en knold i din have i noget tid, så bliver den større og større. Og der kan du grave den op. Det gør du om efteråret, ja, inden der kommer frost. Mm-hmm. Eller lige, der skal faktisk lige først komme lidt nattefrost. Der skal lidt til. Der skal, og det skal ikke for meget. Bare lige sådan lidt, så det er, at blomsterne de begynder at visne lidt. Okay. Endelig ikke for meget, nej, for det kan de ikke tåle. Nej. Og så graver du dem op, og ja, klipper stilkene af og så videre, og så opbevarer du dem til næste forår, hvor du skal have dem i jorden igen. Og der kan knolden godt være blevet så stor, at du kan dele den. Okay. Og det vil du kunne se på det tidspunkt, fordi du kunne se en masse begyndende spire. Og der, så har dem, du der har fået øjne? Ja, lige præcis. Så der vil du lige pludselig have to knolde for den ene, du købte. Og så er det jo sådan, at hvis det er, at de når at få for meget frost, fordi man ikke er hjemme, yeah, så skal man ikke fortvivle. Fordi så har I nogle flere på lager til næste år. Lige præcis. Men hvis man gerne vil være rigtig god ved sin pengepung, yeah, så er det, at man passer godt på den og bevarer den frostfrit. Lige præcis. Og sætter den. Hvornår skal den egentlig i jorden? Jeg har hørt om nogen, der forspirer dem i, yeah, nogle potter. Du kan sagtens forspire dem. Der er nogen, der allerede begynder at forspire i februar, okay, måned, hvor vi begynder at sende dem ud. Og det kan du også, men så skal det jo være i din vindueskarm eller i et drivhus, lidt, der er frostfrit, vel? Lige præcis. Ja. Måske lidt opvarmet drivhus, hvis man starter så tidligt. Men ja, så du kan starte med at forspire dem rigtig tidligt, og så får du selvfølgelig nogle blomster tidligere, end hvis du planter dem i jorden i maj-juni. Men maj-juni, og så har, ja, har man allerede blomster? Nu, ja. Fantastisk. Og hvor længe holder de her blomster? Du siger jo faktisk, det er indtil frosten. Så det, ja, vil sige, at vi jo faktisk indtil omkring oktober. Ja, lige indtil den første nattefrost kommer. Så det er, vi har haft. Vi har sidste år havde vi faktisk dahlia her i november. Altså, det er jo virkelig en blomst, som der er pengene værd, synes jeg. Det er fordi det. Hvis man kan få cirka 100 blomster, ja, for én knold, ja, til hvor mange penge koster én knold? Jamen, de cirka koster jo fra 20 til 40, 45 kroner. Så 100 så blomster er jo rigtig, rigtig meget. Og det er bare et år. Ja. Nogle er i højbede. Ja. Nogle er i jorden. Ja. Ja. Og det er jo to forskellige måder at plante på. Skal vi gå ned og kigge på dem? Ja. Fordi jeg har lagt mærke til, at de her de er lidt lavere. De her de er lidt lavere. Ja. Selvom dem i højbederne, de blev faktisk plantet først. Okay. Det er rigtig vigtigt, at når man planter i højbede, at man sørger for, at ens jord er god, den er godt gødet, og at det der med, at den kan fjerne vandet, altså dræne vandet. Det er super vigtigt. God jord. Hvad god er jord. God jord? Er det muldjord? Er det sandjord? Er det hvad? Ja, men ved du hvad, sand er faktisk rigtig godt for dahliaknolden. Okay. At putte lidt sand i jorden, fordi det er med til at dræne vandet mere. Okay. Men ja, og så skal der altså være masser af næringsstoffer i jorden. Så en god gødning. En god gødning. Ja. Men det der er sjovt, det er, at de her dahliaer, som vi står og kigger på nu. Ja. Kan vi gå lidt ned imellem? Ja, det kan vi da. Er det okay? Skal nok passe på. Ja, de blev plantet en lille bit smule efter dem i højbedene. Og dem i højbedene, de skal have vand, ja, fordi rødderne kan ikke trække noget vand, så det er kun det vand, vi giver. Ja. Mens alle dem, der står her, de kan jo trække vand naturligt ned fra jorden, og de er bare højere. De er bare højere, og det er simpelthen, ja, fordi de faktisk har fået mere vand alle sammen. Ja. Kan vi ikke godt sige det? Jo. Og der er jo alle farver. Det er der. Og den gule der, det er jo sådan ren sorbet. Ja, men det er blondie, den er super flot. Og den bliver så stor, det er sådan en dinnerplate-dahlia. Og dinnerplate, det er jo spisetallerken, kan det man godt det. Oversætte det direkte til? Spisetallerken, så den bliver lige så stor som en spisetallerken. Wow. Og den er der, den er eller altså middagstallerken bare på mig til at springe. Den bliver meget større. Wow. Ja. Ej, hvor er det bare fantastisk. Og så er der jo også forskellige farver på ja. Bladene. Ja, det ja, er har der. Det noget med størrelsen at gøre? Eller? Nej, det er bare den sort. Det er bare den type. Der er nogen, der har grønne blade, der er nogen, der har mørke blade, der er nogen, der har mørke stilke. Og det er det, der er så unikt ved dahlia. Det er, de er og den, du kan også se bladene, de er faktisk også anderledes. Men fuldstændig anderledes. I, ja. Igen vil jeg jo sige, at det her det var en helt anden blomst. Ja, men det er det ikke. Nej, og det er jo det, der er det fantastiske. Ja. Fordi så kan det jo netop variere, fordi jeg synes jo ofte, hvis det er, at man har samme type blomst i sin have, yeah. så bliver det lidt ensformigt. Yeah. Men med dem her er der så meget variation i højde, yeah. Og med farve, og yeah. med
bladstrukturer, og at man kan jo egentlig godt have en efterårshave, kan man næsten kalde det. Ja, og du kan få lige præcis de farver, du ønsker dig, og du kan sammensætte lige præcis de dahlia, du ønsker. Så det er en god blomsterhaven. Ja, det må man da sige. Hvor mange år har du egentlig interesseret dig for dahlia? Og jamen, det er jo svært, fordi min mor har... Er du miljøskadet? Ja, det tror jeg, fordi min mor har jo solgt altså dahlia og tulipaner siden 2004, så jeg har jo altid været en del af det og altid haft masser af blomster i haven, men jeg tror nok først, jeg begyndte at sætte ekstra meget pris på det de sidste fem år eller sådan noget i den stil, fordi det der med at kunne plukke en buket ind og til bordet, jeg synes simpelthen, det er så flot, og du kan lave de flotteste farvesammensætninger, og ja, det jeg synes, det er helt unikt. Og så kan man jo virkelig se insekterne og sommerfuglene, de flagrer jo rundt, der er jo bier og alt muligt her. Ja. Men der er jo noget med, at du, det er jo ikke kun blomsten, du interesserer dig for, der er jo noget andet, du laver, fordi hvis jeg går lidt herned, ja. Så da jeg bestilte mine blomster, ja. Så fik jeg jo en brugsanvisning med. Ja, det er rigtigt. Sådan en fin brugsanvisning her, som der er lidt omkring, hvornår og hvordan. Lige præcis. Og så, det er noget med, det har du været med til at lave? Ja, det har jeg. Det er noget, vi lavede for første gang sidste år. Vi tænkte, at en ting er, at der kommer mange nybegynder, der måske ikke har plantet dahlia før. Og de skal have noget ordentlig råd og vejledning til at få succes med deres blomster. Og du kan læse nok så meget om det på internettet og alt muligt, men vi synes simpelthen, det var vigtigt, at kunderne fik det direkte fra os, når de åbner deres pakke. Og så er der jo en masse garvede, som der har haft dahlia i 20 år og har måske også 200 knolde eller noget. De behøver måske ikke rådene på samme måde, men de får i hvert fald... Måske ikke en for ny inspiration? Lige præcis, og så er der en masse flotte billeder i også. Ja, og hvem er det, der tager alle de der flotte billeder? Fordi nu har jeg jo fulgt med både på Instagram og på Facebook. Ja. Og det er noget med, det er dig, der tager dem også? Ja, det er det. Vi tog for første gang sidste år ned til Holland, til vores avler, og fik taget en masse billeder. Og jeg er hverken overhovedet ikke uddannet fotograf eller noget som helst. Jeg har altid taget billeder af blomster for sjov, fordi jo, min mor skulle bruge det. Og så synes jeg bare, det var sjovt, men det har aldrig været sådan mega seriøst. Men hvis man har købt af hos os før, så de postkort, man har fået, det har højst sandsynligt også været nogle af mine billeder. Okay. Men sidste år, så besluttede vi os simpelthen for, at vi skal have billeder af alt. Så det måtte jeg jo lære. Ej, hvor spændende. Ja. Og hvor må det være et taknemmeligt job, altså. Det er det virkelig. At ej, hvor ærgerligt i dag. Ej, jeg skulle ud og få kaffe blomster. Ja, ej, det må da være fantastisk. Ja, ej, det var virkelig dejligt. Ja. Og det er, man ser jo så mange flotte blomster hele tiden, og dahlia, og prøver at finde dem på den flotteste måde. Og det må vel egentlig, jeg tænker, det må være svært egentlig at vurdere, hvornår er det lige, hvilket billede, der skal bruges, fordi det er vel smukke på hvert stadie. Ja, jamen det er de. Altså helt sikkert også. Det er og i forskelligt lys. Ja, lige præcis. Så jeg har taget virkelig mange billeder, og det er derfor, vi ikke kun har et billede af vores produkter, af dahlierne på hjemmesiden, men vi har mange billeder, så man også kan få en idé om, hvordan det ser ud ind i ens have. Ja. Det er jo noget andet, når det er bare et enkelt skud af hovedet, men at se, hvordan det kunne være hjemme i ens have. Ja, fordi igen, der er jo forskel på, at den, som den her lidt slank, er den her lidt bredere, er det en er lille busk? Ja. Umiddelbart så vil jeg jo tænke, at det er en asters, men det er det jo ikke. Nej, vel? Også altså, en dahlia. Også en dahlia. Men den er jo lav og egner sig jo sindssygt godt til at være i krukker. Den er jo også mega flot. Den er sindssygt flot. Det der farvespil, der ligesom er, og jeg kan næsten fornemme, at det ændrer sig, jo mere den springer det ud. Det gør den, ja. Der er mange, der ændrer sig i løbet af deres blomstring. Ja, hvor er det spændende. Hvad med den der saks, der ligger der? Ja. Hvad er nu det for noget? Jeg synes, der er et billede på en blomst. Ja, altså vi er jo begyndt at lave vores egne produkter. Ja. Og det er faktisk nogle år siden, okay. At vi lavede vores egne håndredskaber. Så du kan få alt fra fliserenser til mælkebøttejern, skål, virkelig mange forskellige, med nogle gode kvalitetshåndredskaber, med et godt skaft, du kan få i ask og i
bambus. Så det er både, at det ser godt ud, men at det også ergonomisk lige præcis er godt at holde på, og lige det er præcis så skånsomt som muligt, fordi det er ikke skånsomt at gå i haven. Nej. Det ved vi jo, men vi må gøre det bedst muligt. Lige præcis. Vi skal have nogle gode redskaber. Ja. Så det har vi virkelig prøvet at arbejde på, og der er også en fin læderrem i, så du kan hænge den op i dit drivhus eller i dit så tur, man er bare tjekket, når det er. Lige præcis. Så det er også noget, vi hele tiden arbejder mere med. Jeg kan se, rundt omkring ligger der sådan nogle små... Ja. Altså, det ligner jo faktisk sådan nogle små, som folk de bruger til biobrændsel. Ja, sådan her. Ja. Det er jo gødning. Det er simpelthen gødning. Det er det. Ja. Hvor tit skal de have det? Og måske et... altså, vi plejer at give det, når de kommer i jorden. Mm-hmm. Hvis du for eksempel forspæder dem, så planter du dem i jorden, så kan du godt lige give dem lidt. Men så nu her, når der har været hans, som har været lidt ked af det. Er lidt voldsom ved dem. Lidt voldsom ved dem, Så skal de lige have lidt ekstra skud. Og ellers så er det jo egentlig bare at kigge på bladene. Ja. Altså, ser de sunde og raske ud? Mangler de noget næring? Så og hvordan ser det ud, hvis de mangler næring? Jamen, så kan de misfarve bladene. Som, ligesom den der en lille smule, der er en lille smule anderledes. Ja, bare eller meget mere voldsomt. Ikke? Altså, hvad hvis de har fået sådan en sort kant? Ja. Jeg har set nogen, der havde et andet sted. Ja, jamen det... Er det vinden, næring, der måske? Eller vind, det næring? Det kan være noget, der er spist, måske. Det, der kan være mange... der kan være mange grunde til, at det mangler vand eller gødning eller et eller andet. Så det kan også være, at den har fået for meget vand. Okay. Så bliver den også misfarvet, så bliver den også kødet, så begynder også at hænge. Så det er da virkelig en kunst. Hvad hvis den har fået for meget vand? Kan man dræne det ved at fortynde jorden, hvis man kan sige det sådan, ved at tilfælde den? Altså hvis man sørger for, at det kan løbe væk, men der alligevel er kommet for meget. Der kom jo virkelig meget vand på én gang. Ja, men det er ikke så slemt, når det er så kort tid. Det er mere, at hvis den står længe i vand. Okay, den må ikke stå og suppe i det. Nej, det må den ikke. Så rådner. Så rådner kartoflerne. Lige præcis. Ja. Og når først de begynder at rådne, så er der altså ikke så meget at gøre. Nej. Så, jo, det er der. Ja. Så ringer man til jer, så bestiller man nogle nye. Lige præcis. Jeg er ved at lære det. Ja. Og den her smukke have, som vi er i lige i øjeblikket. Ja. Ikke fordi vi er færdige, men det er noget med, at en ting er, at det er jeres forsøgshave, så man kan se, hvordan de kommer til at se ud. Ja. Men I arbejder på, at man på et tidspunkt faktisk, måske til næste år eller året efter, skal kunne komme og besøge den, så man kan tage billeder af, og derudpege de blomster, man selv gerne vil have i sin have. Er det korrekt? Ja, altså vi vil jo så gerne, at folk de kommer ned og kigger på alle de flotte dahlia, der er, og får inspiration til, hvad de gerne vil have i deres have. Men det er bare så vigtigt, at de ikke plukker dem. Ja. Fordi at, så er der ikke noget til de næste? Nej, og vi skal bruge det til at tage billeder, og vi plukker dem selv for at lave nogle kæmpe store buketter, som også bruges til billedmateriale. Ja. Så vi vil så gerne have, at folk de kommer ned, og man kan læse, hvad det er der på sådan nogle små skilte, der står her, hvad der er de forskellige typer. Så vi vil så gerne have, at folk de kigger, men ikke pluk. Nej, det giver sig selv. Men jeg tænker også, fordi... Jeg kiggede jo selv på nettet, og ofte er det jo sådan, man tænker, at papir er taknemmeligt, ikke? Og sådan kommer den aldrig til at se ud hos mig, men jeg kan jo se, noget af det, der faktisk er på vej op, det er jo faktisk ved at se sådan noget. Men så vil man jo her kunne se netop, som du siger, hvad der er højt og hvad der er lavt. Ja, lige præcis. Og forskellen på frijord og højbede. Og højbede svarer vel egentlig til, hvis man også har den i en krukke? Eller? Ja, det gør det. Og at have dahlia i krukke, det kræver også lidt mere. Altså, fordi du netop skal holde øje med, at dem bliver godt drænet. Ja. Og så er det også der med jorden i en krukke. Det er vigtigt, at du får den skiftet ud. Altså, at du får tilført noget ny næring til den, og du ikke bare planter en dahlia i en i gammel jord og tror, at så kommer det op af sig selv. Nej. Det er vigtigt. Altså, med krukker kræver det også lidt mere. Og det er også noget, man kan læse i folderen. Det kan man også læse i folderen. Lige præcis. Hvad som jeg... har erfaret, at der lever et dyr i min have, hvis yndlingsspise er mine dahlia, nemlig sneglen. Og det er ikke kun dræber sneglen, dem har jeg faktisk også ingen af, men det er dem med hus på. Yeah. Hvad kan man gøre? Fordi jeg har hørt forskellige ting, lige fra vaseline på krukken, hjælper ikke. Andre siger, at man skal slå dem ihjel. Er det virkelig det, man skal? Altså, man kan jo prøve alle de her husmorråd, ikke? Først, men til sidst, så tror jeg, man bliver nødt. Hvis ikke de går væk, så tror jeg, man er nødt til det. Men du kan gøre mange ting. Ja. Du kan forspire din dahlia. Ja.
Så de har en rigtig god højde, inden man putter dem ned i jorden. Uh-huh. Fordi det, snegle, de er jo lave. Altså, så når de altså jeg kan fortælle dig, mine de kravler rigtig langt op, og de sidder og de nyder alle de, det er faktisk de højeste, det er som om de har de mest saftige blade. Ja, okay. Så nedfra, der er simpelthen bare huller. Ja. Ja, det er det. Men, ja. Så jeg skal det bare er naturens hård. Gang. Ja. Så jeg skal enten være dyreven eller blomsterven. Ja, og det er det, men du kan blandt andet forspire dem først. Ja. Det hjælper for nogen. At forspire dem først, og så sætte dem ned i jorden senere. Uh-huh. Eller du kan lægge kaffegrums ud til det. Kaffegrums har jeg ikke prøvet. Ja. Nej, kaffegrums. Ej. Yes. Eller lidt sten, som vi står på nu, fordi de er jo ikke glade for ligesom, at kravle det er på ubehageligt. Små sten, tror jeg. Ej. Har jeg også hørt. Ja. Og men så nogle ting. Ja. Der er lidt, jeg kan prøve. Covertape, er der nogen, der siger, at virker? Andre har ikke så gode erfaringer med det. Jeg skal fortælle dig, hvis jeg prøver det. Ja, ja det er. Nå, jamen, jeg tænker, der er andre end jeg, der har de samme problemer. Jeg hører det rundt omkring. Ikke? Ja, altså. Det er det. Og det er jo sådan, at vi vil gerne have en masse insekter og biodiversitet, men vi vil også gerne, at vi går og planter og nøser om vores blomster, at de står flotte. Ja. Så det er, sådan, det er lidt svært at sætte en skillelinje og sige, lille ven, her må du spise, her må du ikke spise. Lige præcis. Ja, ikke? Men det er faktisk meget sjovt. Altså, nogle af de her dahlia, de får jo også bladlus engang. Okay, og hvad gør man ved det? Ja, altså, hvis ikke det er særligt slemt, så behøver du faktisk ikke at gøre noget ved det. Fordi så kommer mariehønerne og spiser det. Åh, det var okay. Ja, så derfor så er det sådan lidt, hvis bladlusene begynder at angribe planten så meget, så bliver du nødt til at lave. Og der kan du finde opskrifter på nettet med noget insektspray. Jeg har også hørt noget med noget eddike og opvaskemiddel i lidt vand, og så få støv det på. Ja, netop. Det kan man godt. Så kan man godt gøre sig. Ja. Men prøv lige at lade mariehønene først. Er det ikke det, vi er enige om? Lad lige mariehønene først. Giv dem lov til lige at spise bladlusene først. Det er jo deres mad. Det er deres mad? Ja. Ja. Mm. Hvordan opbevarer man den bedst? Skal de lige, når man har, nu siger vi, nu er sæsonen slut. Yeah. Den første frost er kommet. Yeah. Vi har taget vores knolde op. Vi klipper stænglerne af, så de ser sådan der ud. Yeah. Bliver de puttet i nogle net, så de hænger? Bliver de lagt flat i nogle flamingokasser? Hvad gør man? Ja, altså, det er jo, der er mange, der gør det på forskellige måder. Det vigtigste er, at du opbevarer dem tørt, frostfrit. De skal have lov til at få luft. De bliver nødt til at skulle ånde, eller så kan du risikere, at de ligger og rådner i en lukket kasse. Ja. Så det skal ikke i en plastikpose? Nej, det skal det ikke. Nej, det er fint. Så det er vigtigt, at den kasse, du ligger dem i, at der kommer masser af luft ind til dem. Men de skal heller ikke kun blive spist af mus, hvis man er så heldig at få mus ind i sit skur en gang imellem. Så det er noget med at gå og holde lidt øje med dem. Kig til dem en gang imellem. Ligger de nu også? Har de det fint nok? Så vi skal faktisk hygge om dem og passe dem, også når de ligger i jorden. Lige præcis. Ja. Men ikke så ofte, fordi de ligger jo i dvale. Ja. Så længe man har styr på, at der ikke er for meget fugt, at de ikke er der er frostfrit, og at de får luft, så er man rimelig godt kørende. Og man kan ikke kende forskel på dem, vel? Altså, så når man køber dem, så ved man, at den ser sådan ud, og til næste år, så kan man ikke helt huske, når man lægger dem i jorden, når man så har varme. Så skal man putte nogle planteskilte med noget snor i. Det kan du binde rundt om knolden. Okay. Ja. Og så et billede, som der jo fulgte med, da man købte den. Det kunne man for eksempel gøre, Så ved du, det er den knold, og så ved du, hvordan du skal farvearrangere det i din have til foråret. Hvis det er det, man skal. Ja. Hvis ikke man skal lade det være vild med vilje farvemæssigt. Lige præcis. Det kan fordi man også. Det kan jo altså også noget, fordi det er jo faktisk lidt det, jeg fornemmer hernede. Ja, det er det. Hvis vi lige går ned her. Vi har ikke farvearrangeret noget eller noget. De er bare kommet i jorden. Og de er, som de er. Ja. Men ved du, lad os lige stå og nyde den her, og ved du hvad, jeg vil sige tusind tak. Og jeg er imponeret over din viden omkring det her, og jeg håber, vi kan snakke videre om det en anden dag. Ja, men helt sikkert. Tak fordi I ville komme. Jamen velbekomme. Tak fordi du har kigget med. Hvis du har lyst til at gense programmet, så kan du gå på YouTube. Du søger på YTV i Bornholm. Tak for nu.